Hvor du kommer? Ja, vi har også Maslows behovspyramide. Det første det er fysiske behov. Vi har alle sammen brug for noget at spise og noget at drikke, og selvfølgelig har brug for noget søvn og varme og ild. Ja. Det næste det er tryghedsbehovene. Og man kan føle sig tryg på mange måder, hvis man har en god forsikring, eller der er mange, der føler sig tryg, hvis de har en vagthund. Og nogle børn føler sig også tryg, hvis de har noget godt legetøj. Så ja. Sociale behov, der vil vi få dækket ved at være sammen med venner, familie på Facebook, gå til noget sport, have nogle fritidsinteresser. Ikke-behovet er, hvis man går op i nogle bestemte ting, hvis man kun vil bruge et bestemt mærke som Coca-Cola, og man kun vil køre i en bestemt bil. Og ja. Og selvrealisering, det er ting, man gerne vil opnå. For eksempel at få en uddannelse, eller lære at spille på et instrument. Måske komme i band. Ja. Og så også med, hvis man nu er højdeskræk eller et eller andet, så våger sig ud i at tage op i Eiffeltårnet, eller hopper ud af bungee-jump. Ja, eller cykling, og træne op til det, og måske klare et cykelløb, eller være med i Tour de France. Altså. Ja. Ja. Det var det. Ja.